Hej og velkommen til en video. I dag skal vi lave en trampolin challenge, og vi skal bare lave nogle tricks og sådan noget. Så det bliver godt. Jeg tror ikke engang, I kan se mig, når vi hopper så højt. Ja. Nej, for fanden. Jeg glæder. Er I klar? Små skalddyr. Hvad er det, man laver? Han vil lave tappende kænguru. Jeg tror ikke engang, vi kalder det for en trampolin-challenge. Jeg tror bare, vi laver tricks. Trampolin-tricks. Så er Victor nu næste ned på trampolin, og jeg vil lave en salto ud over ham. Det bliver sindssygt. Jeg lever. Se, hvis vi gør sådan her, så vågner han. Især hvis han trækker hans bukser af. Nu er laksen vågen. Der snyder jeg. Han var så fjollet i den egen video. Okay, vi går op og hopper op på træet. Okay. Vi kan hoppe på træet i dag alle sammen. Jeg håber godt, at I kan se det. Ellers vil I se Victor komme flyvende sådan her. Og så... Ja, så er det bare helt. Hvis I kan se mig, så er jeg oppe i træet. Ja, jeg hopper lige lidt. Med Waldorf salater. Næsten. Ja. Og jeg hopper. Du har gjort det en gang. 3, 2, nu. Det var lidt sådan. 3, 2, 1. Waldorf salat. Så. Skal jeg gøre det, kan jeg sige ja, hvis jeg skal gøre det? Okay. Vent, jeg har ikke de briller. Nu kommer jeg til at kan se det. Fordi han står der i den lagebane. Ja, en lagebane. Se, han er deroppe, den lagebane. Den er. Den gorilla. 3, 2, 1, go! Godt, han hoppede helt deroppe fra. Wow. Så går vi hen til vandkanden. Den gule vandkande. Det kan godt være, at det lige kommer til at ryste lidt nu. Små Waldorf salater. Kuffert. Nej. Sådan. Kan I se mig nu? Det håber jeg i hvert fald. Vi laver 2 tricks og 2 tricks med, og så stopper vi videoen for i dag. Og vi skal lige over se hønsen. Også hønsen? Ja. Okay. Grimme dumme nogen. Du starter, eller hvad? Eller gør jeg det? Jamen, der er en store tog hernede. Jeg starter. Vi ser alle sammen, der er et hul her, der er en store tog. Pas på, Victor. Så, er klar? Store tog. Fuck! Nu er jeg kort til fucking 3. Så er din tur, Victor. Skanborg. Er I klar? Vi laver en ninja-trick. Så laver vi lige næsehorn løven. Hold det kære, det kan blive døje, mand. Det er dit sidste trick, jeg husker. Okay, så Victor vil lige lave en masse tricks, imens vi slutter af, og så vil jeg lige slukke videoen. Okay, jeg er klar, jeg laver ninja-tricket nu. Kan du sige farvel, Viller? Farvel.